Langt om længe, mine damer og herrer, så er vi altså tilbage med det endnu en gang. Kongerne af Premier League. Ja, jeg sagde, at jeg egentlig ville begynde kun at spille to kampe, så jeg kunne få det oftere ud. Og lige siden jeg sagde det, så er der gået 2 uger siden sidst. Det er for dårligt. I'm sorry. Det er faktisk sådan nu, at jeg ved ikke, jeg har tænkt, at vi skulle lave en direkte video om det, fordi der har været en grund til, at jeg ikke rigtig har oplevet noget som helst overhovedet, og det er selvfølgelig også gået ud over kongerne af Premier League. Men altså, det ved jeg ikke. Altså, lang historie kort, der har været, jeg har været sindssygt presset med skolen. Jeg er endelig gået på ferie nu her, så har jeg godt nok lige været afsted, så mange af jer ved, jeg der følger mig på Instagram, I ved, jeg har været i London og set Chelsea spille, og så sidste weekend var der også både ESL Pro League Finals i Counter-Strike, og der var også, der var også Asia Super League Finals, så det vil sige, at jeg faktisk ikke rigtig har haft tid til at lave noget, som jeg ser på det seneste. Nu er jeg hjemme, nu har jeg ferie, det vil sige, at jeg skal ikke noget den næsten den hele næste måneds tid, så derfor skal vi altså bare til endelig langt om længe igen tilbage og få grindet en masse videoer. Det starter vi altså ud med her mod Manchester City. Jeg kan huske, at jeg faktisk sagde i den episode, at vi stoppede ved kampen mod Manchester City, fordi episoden kom ud samme dag, som vi skulle spille mod Manchester City på. Og det siger også bare lidt om, hvor lang tid siden det faktisk er. Det er vildt den 23. november sidst, at den kom ud. Så yes, I'm sorry. I hvert fald om ikke andet. Jeg ved godt, det har taget noget tid, jeg skulle lige sige introen der, sådan noget, der det beklager. Det er ikke fordi, jeg vil spille jeres tid, men jeg vil bare lige give en forklaring på det. Jeg vil også gerne lige sige grunden til, ja, der er en masse rod i baggrunden. Det er fordi, at vi lige har vasket tøj, og vi har bare ikke lige fået lagt det på plads endnu. Og det er sådan, jeg stod tidligere bag klokken er sådan, ja, hvad er klokken? Klokken er 9. Jeg plejer overhovedet ikke at stå op klokken 9 om morgenen, og det var sådan lidt, nu stod jeg op på min kæreste, og så var sådan lidt, okay, ved du hvad, jeg skal bare optage en video med det samme, så det er derfor, at det er rød i baggrunden, men altså, hey, who gives a fuck? Det eneste, jeg har fået, det er selvfølgelig bare, at vi skal ind og have spillet en kamp om Manchester City. Vi starter dog lige ud med at deltage i et pressemøde, for jeg kan huske, jeg spurgte sidst, om I gerne ville have, jeg tog det her pressemøde med sådan hver gang. Interviewet efter kampen. Så jeg ved ikke helt, om jeg stadig gør det, eller om jeg kun kommer til at tage det med sådan i vigtige kampe. I hvert fald pressemødet, det tager vi selvfølgelig med, fordi det er primært kun i vigtige kampe, man kan det, så det synes jeg passer helt fint. Vi ligger altså ude her, vi har kamp mod Manchester City, og det første spørgsmål det er, Manchester City nærmer sig toppen af tabellen, synes du de har gode chancer for at indhente jer? Okay, spændende spørgsmål. Vi spillede bedst, okay. Må det bedste hold vinde? Det er en åben affære. Jeg vil sige, det er en åben affære. Altså, alt kan ske i denne slags kampe. Det er to stærke hold, der begge vil gøre alt for at sikre sig de 3 point i dag. Og det er engang løgn. Altså, det er, vi er to hold lige nu, der ligger så tæt. Også i forhold til Manchester United, der ligger... Jeg tror, de har samme point som os, eller noget i den stil. Altså, det er rigtig, rigtig tæt op på toppen. Så selvfølgelig skal begge hold ud og have 3 point i dag. Ingen tvivl om det. Chelsea vandt den seneste kamp komfortabelt med 2 mål. Tror du, at det vil skade moralen hos Manchester City? Nej, det føler jeg sgu egentlig ikke rigtig. Mest af alt, fordi det er et spil. Hvis de ikke er bange, bliver de det snart. Den er god. Den er så god. Drengene spillede godt. Vi vil fokusere på hårdt arbejde og effektiv træning. Ej, jeg vil sige, det er måske lige lidt for spicy at sige det der, også fordi det kan komme tilbage og bides i røven, hvis det er, at vi siger det. Lad os bare sige, at vi vil fokusere på hårdt arbejde og effektiv træning, og igen, det er det der super neutrale svar. Det er ikke særlig fedt at give, og journalisterne kan sgu ikke rigtig bruge det til noget, men vi giver det, og så hopper vi lidt eller kan videre til næste spørgsmål, uden at det bliver alt for sådan, det er en fed frame, jeg lige har valgt at stoppe, eller lige pause den på. Oh well, det virker mere og mere sandsynligt, at I kommer til at spille med mesterskabet, sådan som I bliver ved med at Hey. Slap af, mand. Okay, fair, mand. Har holdet det, der skal til for at fortsætte de flotte takter? Okay. Jeg skal også sige, at jeg ved godt, at min stemme er sådan lidt halvhæs-agtig. Det var jo så sjovt nok, fordi jeg var over at se Chelsea, og jeg stod blandt alle fansene. Du ved, I ved, de fans, der rent faktisk synger med. Jeg står og sang med nærmest også alle 90 minutter. Så derfor er min stemme sådan lidt... Jeg kan ikke rigtig sådan snakke højere end sådan det her... Sådan, I ved, normalt så er det altså bare sådan lys og høj og sådan noget her. Jeg kan mærke, at det gør ondt nu, så det gør jeg ikke. Sidste spørgsmål. Har holdet det, der skal til for at fortsætte de flotte takter? Vi fortsætter i samme bane. Jeg håber, at hele truppen kommer i spil. Vi er nødt til at forsøge. Vi fortsætter i samme bane. Vi har et klart mål i sigte, og vi fortsætter i samme bane, indtil det er nået. Det er den attitude, der har bragt os så langt allerede, og det er true. Altså, vi gik ind til den her sæson med forventning om at vinde Premier League. Så er altså alt andet end det er en katastrofe. Derfor skal vi altså bare også, altså vi skal sætte høje forventninger til os selv, fordi vi vil gerne vinde det her. Vi kan også se tabellen her. Har altså 1 point foran Manchester United og 6 point foran City og faktisk 6 point foran basically alle andre hold efter det, Liverpool, West Ham, okay, Arsenal, så det er sådan lidt.
altså hvis vi taber i dag, så kommer City op på 28, og så er de lige pludselig rigtig tæt på os. Så hvis vi vinder i dag i stedet for, så er vi altså foran med 9 point over City, og det er altså noget at forspring at have. Så ja, nok snak. Jeg tror egentlig bare, at alle jer, der sidder og ser med nu, gerne vil have, at vi går ind i en kamp, så vi skal selvfølgelig bare sætte en holdopstilling. Holdopstillingen, ja, der kan vel ikke være så meget at rafle om der overhovedet. Det er en topkamp, og derfor stiller vi os op i top holdopstilling. Målmand, det er selvfølgelig Kepa, så kører vi altså Trent, hvad hedder det, AC, Rüdiger, Tesne i forsvaret, vi har Kante, Kovacic, Jorginho, midtbanen selvfølgelig, som altid, basically, så har vi altså Sancho, Tammy Abraham og, hvad hedder det, Ingringer, en Christian Pulisic op på, hvad hedder det, de tre pladser op foran. Man kan godt høre, at jeg ikke er særlig rutineret i det her lige pludselig længere, det var lidt mærkeligt for mig at sidde og sige det der. Jeg skal lige ind i rytmen igen, så det bliver bedre. I hvert fald, nok snak, lad os bare komme i gang med kampen. Oh, ja, vi har en Sancho, der er løbet. Ved du, ej, what, han kommer igennem på den der Sancho. En mod en, mod Ederson, der skal selvfølgelig scores her. Jadon Sancho, vi rammer stolpen. Puh, første store chance i kampen, et kvarter inden, kom igen. Ah, han kommer fornemt der, han kommer fornemt igennem der. Det er Brøgne, tæt på. Aguero kan score der. Oj, ja tak. God bold i dybden her. Christian Pulisic, come on, du er hurtigere end Cancelo. Ja tak, det er han. Pulisic, anden store chance i kamp, vi får her. Og igen fejler vi bare på afslutningen der. Jeg prøver at lave den low driven. Det er måske ikke den vej, jeg skal gå. Den går så også fuldstændig skævt der, Pulisic. Ah, for helvede, det skal vi gøre bedre, det der. Halvleg bliver fløjt til her. Stadig 0-0 ved halvlejen. Okay, fair nok. Chancer begge ender. Os, der har haft klart de to største. Os, der har været trods alt mest farlig, men altså, man kan godt se, det er sådan en kamp, du ved, sådan begge hold er sådan noget, vi ved ikke helt, skal vi sætte så meget, fordi en uafgjort vil heller ikke være dårligt som sådan. Det er ikke fordi, der er nogen, der, altså dig, altså man vil hellere spille uafgjort i hvert fald, end at satse på at vinde den, kan man sige. Men jeg føler stadigvæk, at det er os, der burde have været foran, men sådan er det. Vi skal have nogle udskiftninger her. Tammy Abraham har ikke været. Jeg synes ikke, han tilbyder det, vi har brug for mod et hold som Manchester City, så jeg tror, at det vil være mere farligt, hvis vi smider enten en Havertz eller en Batshuayi. Jeg tror, det bliver en Kai Havertz her faktisk. Giver ham chancen op på toppen igen. Stærkt spillet her. Havertz her. Allerede første chance i kampen. Ja, ved du hvad, han kommer udenom Kai Havertz her. Skal det være 1-0? Nej, igen. Igen, når vi skal afslutte, så går den bare lige forbi. Jeg prøver low driven igen, og jeg føler, at vi er en god nok position til det. Og Kai Havertz er også en spiller, der godt kan sparke sådan nogen derind, og igen går den bare forbi. Det er ikke godt nok. Oj, og så ser vi Sancho. Ja tak, igen stukket afsted. Come on, please ikke ødelægge den her chance her. Frem til Jorginho. Det er ikke lige ham, man vil have den med der. Kai Havertz her igen. Og deres forsvarsspiller kommer ned i en aller sidste sekund. Blokering her for helvede, mand. Ja, Kai Havertz. Ja, vi kommer igennem her. Nej, hvor det nemt. Han går nærmest bare igennem hele forsvaret. Vi lader være med low driven den her gang. Vi fyrer bare til den i stedet. Og igen. Oh my god, hvordan er vi ikke foran i den her kamp her, dude. Se, en kæmpe chance vi har her. Jeg prøver at lade være med low driven, og så alligevel Ederson. Hvordan tager han den der? Det er for sygt. Det er eddermame for sygt. Okay, nok om det. Vi skal have lavet et par udskiftninger her til sidst. For satan, altså. Jeg aner ikke, hvad vi skal gøre her. Det er helt vildt, føler jeg. Vi skal i hvert fald have en Loftus-Cheek i stedet for Kovacic, der ser ud til at være helt vildt træt. Så tror jeg faktisk, vi fyrer Havertz ud på kanten her, og så sætter vi Batshuayi op foran. Jeg føler godt, vi kan gå efter sejren her. Prøv indlægget her. Slår den lidt omkring forreste. Batshuayi lige kommet ind og kom op til den der. Det var livet. Det blev farligt i hvert fald. Godt spillet. Batshuayi. Med skud. Oh my god, dude. Så tæt på igen. Spørgsmålet, om det så bliver fløjtet af nu her. Det gør det også. For helvede. Spiller 0-0 mod City her på udebane. Det er, jeg vil sige, overordnet set, at det er jo ikke det værste resultat. Jeg havde gerne taget en uafgjort, som sådan, inden kampen gik i gang. Men i forhold til de chancer, vi har, så skal vi slå City her. Altså, vi har så mange friløbere. Jeg ved ikke hvad. Lad os bare lige se statsen af sin gang. Altså, prøv at se her. Dominere dem fuldstændig på skud. De har en enkelt chance, City. That's it. Vi har 9 skud i alt. Kun 5 rammer målet. Det er simpelthen ikke godt nok. Og vi snakker ikke, det er ikke bare sådan tilfældigt skud, vi lige sådan har prøvet lidt udefra. Så det er en mod en chancer igen og igen og igen. Det er for dårligt, det der. Det synes jeg helt ærligt. Anyways, vi stiller selvfølgelig op til interviewet efter kampen her. Vi tager det med, fordi det er mod et stort hold. Alexander Arnold fortsætter sin gode stime. Hvor tilfreds er du med dagens præstation? Okay. Jeg er ikke lige helt med Trent, fordi altså, han spillede jo fint, men
det var ikke sådan en spiller, hvor jeg var sådan, wow, han var klart den bedste på banen, der følte jeg, der var andre. Fair nok. Han var generos, fortsat i gode takter, andre skal følge hans fodspor. Fortsat i gode takter. Så vi har brug for, at Trent fortsætter sit gode spil. Han spillede godt i dag, men rigtig stjerner spiller godt uge efter uge. Det har han sådan gjort indtil videre, må man sige. Det har virkelig været et godt køb, føler jeg. Chelsea er stadig ubesejret i Premier League. Tror du, du kan fortsætte stimen? Altså, jeg ved, ja, fuck it, vi får det her spørgsmål hver gang, og vi er stadig ude i Premier League, men fuck it, jeg gider ikke engang blive triggered over det længere. Vi har det, der skal til. Vi går ikke så meget op i det. Der er en grund til, at vi er ubesejret. Vi går ikke så meget op i det. Det er også lidt derfor, jeg siger det her med, jeg gider ikke rigtig sådan blive med at stille op til de her interviews her, fordi det er bare det samme spørgsmål om og om igen, og det er det samme forkerte spørgsmål end der. Det er det samme svar, man kan give, så det bliver sgu lidt kedeligt i længden. Det er derfor, at jeg sådan ikke, faktisk ikke rigtig føler for at tage det med længere, de her interviews efter kampen, fordi det er bare lidt kedeligt. Anyway, sådan er det. Kampen mod jeres ærkefjender endte uafgjort. Hvad tænker du om det? Okay, lad os se, hvad vi har at svare først og fremmest. Sløg til begge hold. Vi scorede ikke det afgørende mål. Vi skal i arbejdstøjet. Vi skal i arbejdstøjet her. Uafgjort er som udgangspunkt et fint resultat i sådan en kamp, men for os er det bare aldrig godt nok. Og specielt når du ser på kampen som helhed, altså igen, vi havde chancerne til det. Som jeg også sagde selv før, basically, så er uafgjort et fint resultat. Men vi kan godt tælle os at være lidt skuffet over, at vi kan få 3 point med her. Anyway, sådan er det. Vi har en kamp mod Young Boys i Champions League næste gang her. Hvis vi vinder den kamp, så er vi allerede sikret videre avancement, så selvfølgelig skal vi bare ud og smadre dem. Og dagens holdopstilling, den har vi altså her. Der er en masse ændringer på, primært fordi 1. Det er Young Boys, klart det værste hold i gruppen, som vi møder, så vi kan godt tillade os at smide lidt reservespillere ind, give dem lidt spilletid. Og så for det andet, så er det også fordi, at faktisk mange af førsteholdsspillerne er virkelig trætte. Blandt andet, I kan selv se Pulisic, Sancho, Jorginho, de der faste spillere er ret trætte. Rüdiger var meget træt, og også Kursis var rigtig, rigtig træt blandt andet, så det er derfor, vi har skift nogle af de her spillere ind. Vi kan altså se, at vi har Kepa på mål, Trent, Asias og Sumar ned i forsvaret for at starte sammen med Emerson over på venstrebakken. Og så har vi Bakayoko tilbage igen, giver Kante lidt pause her ned på defensive midtbanen. Og så har vi Jorginho Mount foran ham. Så kører vi altså Sancho, Batshuayi, Pulisic op foran. Den ene sætning op foran, det er altså, vi har Batshuayi med fra start den her gang. På bænken, der har jeg også nogle spillere, som jeg har Reece James, jeg har Tomori, jeg har... vi har Hudson-Odoi også. Så der er nogle spillere også, altså igen unge spillere, der ikke rigtig får så meget spilletid, som vi måske kan give lidt spilletid til her i kampen, hvis der bliver mulighed for det i hvert fald. Om ikke andet, så skal vi bare i gang med kampen. Godt spillet her. Batshuayi lægger den frem til Jorginho. Ja, lad os bare prøve afslutningen. Men den kommer måske i stedet for til Mason Mount. Kæmpe chance til Mason Mount, den havde jeg godt nok ikke lige regnet med, men så sætter han desværre meget lige på, vi kan lige se igen, jeg troede faktisk, han var offside først. Den afslutning, ja, den kan næsten ikke sidde med lige på, faktisk, hvor han prøvede at aflevere den til målmanden. Oh well, fair nok, god start i hvert fald. Oh, ja, det er Sumar her, okay, Sumar simpelthen kommer frem her, ligger den ind til, hvad der skulle have været en Batshuayi, det bliver i stedet for Mason Mount, og igen sætter han den bare direkte lige på målmanden der. Nej, det er dumt. Nej, hvor det dumt, hvor det dumt, hvor det dumt. Sumar kom ind på kroppen af ham. Der er vi lige ved at give et mål. Fuldstændig gratis væk der. Der slår vi billigt. Godt spillet det her, Jorginho. Ja, vi prøver at finde en åbning lidt. Jeg føler, det er meget, meget svært her. Finder Batshuayi endelig kommer igennem så tæt på i hvert fald. Spørgsmålet om det så ikke bliver fløjtet af her. Det gør det også til halvleg. Puha. Okay, jeg føler vi, eller hvad, jeg skulle til at sige, jeg føler vi sad mere på den i City-kampen, men faktisk i første halvleg var det også meget lige, så måske kan det være, at vi igen kan komme ud i anden halvleg og skabe en masse chancer her, men wow, altså vi har haft 2 ret store chancer, vil jeg sige, der skulle være scoret på, i hvert fald minimum den ene af dem, at Young Boys så også har en kæmpe stor chance lidt senere hen, det er ikke godt nok, og der slipper vi altså også billigt, vi skal altså til at stramme lidt op her i anden halvleg, føler jeg, fordi det går faktisk ikke mega godt. Og jeg ved bare ikke rigtig, hvem der skal være den, der gør det. Altså, Havertz er jo nok den åbenlyse at sætte ind. Men altså, jeg faktisk kan give noget spilletid til Hudson-Odoi, fordi Pulisic er også lidt træt. Han startede kampen ud med ikke at være så på så høj energi. Måske er Hudson-Odoi, kan tilbyde sådan lidt af det, vi har brug for. Spørgsmålet er, om han skal være højre eller venstre kant. Jeg føler måske, det vil give mest mening at fyre ham ind på en venstre kant. Mason Mount her. Bakayoko. Jorginho. Lad os bare prøve afslutningen, Jorginho. Ja, fair nok.
Shishinyu her finder Batshuayi igen. Batshuayi ligger ned til Bakayoko. Oh my god, jeg er nødt til at pause den der, for jeg kan lige sidde og kommentere på, hvad der skete der. Oh my god, okay, vi spiller Batshuayi i dybden fuldstændig fri der. Jeg ved godt, jeg måske skulle have afsluttet på den. Grunden til, at jeg ikke gjorde det, er fordi vi har haft problemer med, hvordan jeg skal afslutte de her chancer her. Om det skal være low trim, og jeg bare skal hakke til den, finesskud og sådan noget der. Så jeg tænkte, okay, ved du hvad, vi har en Bakayoko med, der literally, kan man ikke engang gå ind og se den langsomt gennem, hvis jo, prøv lige se her, lad os bare lige tage den hurtigt. Vi har en Bakayoko med i gør, som literally er så fri, som det overhovedet kan være. Prøv at se her, han skal bare ligge den, stik den lige der, ikke også? Prøv at se, hvor jeg peger den hen. Prøv at se der, whoopsie. Men hvordan, like, hvordan, hvorfor gør den det der? I kan se det der, jeg peger den ind, stikker den til ham, i stedet for så ligger den, ja, han, det er jo klart, Bakayoko han tænker, at han bare skal løbe lige ind i den der, han skal bare løbe til den lige ind der, der, bum, så sparker han den ind, men i stedet for så ligger han den sådan halvt bag ham, og Bakayoko i stedet for lige at tænke der, ej, ved du hvad, vi kan godt lige afslutte med venstrebenet, så stopper han op fuldstændig, og så afslutter han der. Ja, jeg tror ikke, det er vores dag med at afslutte det her. Mason Mount her, Batshuayi i dybden. Kom så, nu løber vi altså bare til den. Direkte mod mål her. Vi kommer udenom faktisk bagom der til Bakayoko. Nu er det nej. Nej, det er løgn. Vi brændte bare ikke derfra. Oh my god, jeg tænker, vi er helt fri bagved. Jeg lægger den over til ham. Bakayoko fuldstændig fri. Og så sparker han den bare 20 meter forbi mål i stedet for. Oh my fucking god. Så kører vi her. Jeg tager Kotsunodori. Come on. Første gang han rigtig har bolden i en farlig position. Prøv afslutningen der. Ah, det er hans venstre ben. Det er hans venstre ben selvfølgelig. Det var lidt, måske lidt tufft den der afslut der. Og så når jeg ikke den bedste afslutter i forvejen, så gør det med venstre benet. Ja, det er så ulempen ved at sætte ham derover, det er, at han kigger absolut på dem der. Oh well, vi skal have lavet nogle udskiftninger her til sidst, og ja, det er så det der ærgerligt godt, vi ikke kan smide en hverken Reece James eller Tomori ind. Det føler jeg ikke rigtig for i hvert fald, jeg føler ikke, det er det, vi har brug for her. Vi skal altså have en Havertz i stedet for op foran, eller måske endda faktisk, nej, hvad du er, hvis vi gør sådan her, ikke? Havertz ud på kanten her, så Dory ud på den anden kant, smider Tomori på ham op foran, vi satser fuldt ud her, vi skal altså have 3 point med for den her kamp nu. Eddermame, vi går stærkt nu, hvis vi skal have en sidste chance med her, fordi dommeren, han fløjter den sgu nok. Ja, han... Okay. Jeg skal lige... Ja, okay, så vi skal... jeg sidder og siger yes. Nu skal vi op og have sidste chance. Sekundet er, der skier bolden direkte væk. Hold nu kæft, hvor er det her så fucking til grin. Altså, det her, det var præcis... Det var 2 kampe, der lignede hinanden identiske den her episode her. Legit har en første halvleg, hvor det er sådan, at du ved, begge hold... Literally, begge hold har... Jeg har 2 store chancer, det andet hold har 1 stor chance. Præcis som det var i kampen mod City. Og så i anden halvleg er det bare os, der bombarderer med chancer. Kæmpe store chancer, vi skal score og bare ikke få det gjort. Og ved I hvad der er sjovt, lige kom til at tænke på? Var det ikke noget med, at i EA for meget kort tid siden udgav en patch, der skulle gøre det sværere at afslutte? Fordi hvis det er sådan, det skal sige, jeg har ikke spillet siden den patch udkom, literally sidst jeg spillede, det var et par uger siden eller sådan noget der, mere end det tror jeg faktisk endda, hvis, jeg tror faktisk det er næsten snart 3 uger siden, holy shit, hvis det er på grund af det, altså er det virkelig så svært at afslutte nu, fordi det forklarer jo hvorfor jeg ikke rigtig kan, prøv at se, jeg har 8 chancer, 2 af dem rammer målet, det er simpelthen for sygt. Legit 2 kampe, hvor jeg bare skulle have smadret min modstander fuldstændig. Vi spiller 0-0 her. Jeg tror, det er første gang, jeg nogensinde har optaget en, jeg vil nærmest sige, en video overhovedet. Ikke bare Kongen af Premier League, en video overhovedet, hvor jeg ikke scorer et eneste mål. Det er faktisk ret vildt. Holy shit. Oh well. Ja, interview efter kampen. Jeg magter det ikke engang. Sorry. Jeg håber, I kan forstå jer, der ser med. Fordi jeg tror også, nogen af jer måske sidder og tænker, okay, Kraus, det er bare de samme spørgsmål om og om igen. Og ja, I har fuldstændig ret. Så vi går altså videre her. Oh well, det bliver altså så faktisk det for den her episode, at vi ikke lever det simulere videre til. Vi har altså, vi har lige haft en kamp. 2 dage senere Aston Villa. 2 dage senere skal vi møde West Ham. Så vi har altså 3 kampe på 6 dage. Nice. Ja, så er der ikke så meget at gøre ved det. Får 2 kampe her, 0-0 i begge 2. Altså, vi har ikke tabt. Hey, ubesejret. Men altså, ja, hvis det virkelig er på grund af det her, den her patch med, at det bliver svært at afslutte, så kan jeg virkelig godt forstå, hvad folk brokker sig over, fordi jeg har set det på Twitter, folk er sådan, oh my god, I har bare gjort det sværere at afslutte end nogensinde før. I get it. Holy shit, jeg føler overhovedet ikke, den er noget, som jeg sparkede på at give ind. Selv, vi har lidt den ene, hvor jeg prøver at sweat den.
Og jeg fucker det op. Altså, what the hell? Oh well, sådan er det nok brugt. Jeg skal ikke sidde her og fucking brugge mig over alting. I'm sorry. I hvert fald, det var det for den her episode her. 2 kampe, 0-0 i begge to. Vi fører stadig lige ind med et enkelt point over United. Og vi kan se her 4 point over Arsenal også. 5 point over Spurs. Og så 6 point over Liverpool og City. Så vi har et fornuftigt nok forspring. Så det er jo ikke noget, der er som sådan en verdens undergang. Og 0-0 i Champions League er sådan set også okay. Fordi jeg tror faktisk, vi er sikret at gå videre med det resultat. Det ser vi i hvert fald på til næste episode. Men for det, så var det altså det for den her episode her, Kongerne af Premier League. Og ja, nu siger jeg det, og nu holder jeg det den her gang. Jeg lover, jeg holder det. Det er ikke første eller sidste gang i sådan 2 uger, der kommer en episode op. I promise, der skal nok komme en ny episode op meget, meget snart. Hvornår det vil jeg? Jeg vil ikke begynde at love, hvornår den gør. Jeg vil bare gerne love, at I ikke skal gå og vente nærmest 3 uger på en ny Kongerne af Premier League episode. Fordi det er selvfølgelig for dårligt. Så ja, udover det, så er jeg gerne at sige en tusind tak, fordi at I som alle sammen. Hvis I har nyt videoen, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.